Hejsa YouTube. Hvad så? Så er Mikael og jeg taget på udflugtstur, og jeg tager til Skagen her i weekenden, så det bliver lidt af en udfordring, og jeg skal jo lægge i telt, godt nok, men jeg ved ikke helt, hvordan vejret bliver, men nu må vi se. Men jeg skal spille noget GTA her i fra i dag til i morgen, så hvis I ønsker at se noget GTA 5 på PlayStation 4, så streamer jeg på Twitch med det, så det må I se.